Nu skal det handle om noget så eksotisk som ingeniørhelte, eller i hvert fald noget så fremmedartet måske som ingeniørhelte. Det er jo ikke sådan, at man typisk tænker på ingeniøren som sådan en typisk heltefigur, som en opdagelsesrejsen eller noget. Men der var faktisk engang, at ingeniøren havde den her heltemæssige rolle. Det var i den periode, hvor man byggede de store transkontinentale jernbaner, eller hvor man gravede kanaler, for eksempel ved Suez eller, eller senere ved Panama. Der blev ingeniøren hyldet som den helt, der ligesom viste, hvad mennesket kunne. Lå et kontinent i vejen for verdenshandlen eller for de geopolitiske dagsordner, som de forskellige imperier havde, så kunne de fjernes. Fossil brændstof, muskelkraft og frem for alt ingeniørkunst. Baggrunden for den her ingeniørhelt og ingeniørheltens fremkomst, det skal lige præcis findes i imperierne og teknologien fra omkring år 1800 og frem. Den type af kolonialisme og imperialisme, der finder sted i løbet af 1800-tallet, den blev blandt andet muliggjort af en række nye teknologier, som kanaler, som kanalbygning, som jernbaner, floddamper og telegrafer og den slags. Og det var noget, som satte sig dybe spor i kulturen. Jeg tager et enkelt eksempel med her, et berømt eksempel fra den amerikanske scene, John Gast, der maler det her maleri, The American Progress i 1872, som sådan et billede på åbningen af Vesten. Se herop musen, der flyver med telegraflinjen over, diligencen, der rykker frem i landskabet med jernbanen, lige hælende, måske endda lige frem på vej til at overhale diligencerne. Ude i hjørnet her kan man se indianerne, som er vej til at blive skubbet ud af billedet. Måske forestiller man sig, at de helt forsvinder, eller måske ryger stille her på et tidspunkt, når man når langt nok ud mod vest. Men det er sådan et billede på den her form for teknologidrevet kolonialisering om andre steder, imperialisme. Og det i den måde, i den her proces, der spiller ingeniøren også rent faktisk en meget, meget stor rolle. Ingeniørprofessionen spiller en hovedrolle i den her koloniseringsproces, og det bliver faktisk en profession, som bliver globaliseret. Alle de steder, hvor der er brug for at lave jernbaner, hvor man ønsker at lave jernbaner eller kanaler, der sender man ingeniører, der kommer ingeniørerne hen, og det er en af de professioner, som først bliver globaliseret. Det her program kan man måske sige, som der knytter sig til ingeniørens rolle her, det kan sammenfattes i sætningen, nemlig at anvende naturens ressourcer til gavn for menneskeheden, som det højstemt blev formuleret i Institution of Civil Engineers, som var den første professionelle ingeniørsammenslutning, grundlagt i 1818 i London. Det skal siges, at den idé om menneskeheden, man havde på det her tidspunkt, det var en meget hierarkisk idé, groft sagt med den hvide mand øverst og den sorte i bunden her. Det skal jeg komme lidt tilbage til. Men den her måde at se verden på, det var det, der var afsættet for, ikke bare for ingeniørhelte, men også for imperiets ingeniørhelte. Og jeg skal her koncentrere mig om de ingeniørhelte, som bliver lavet, som ligesom kommer ud af Englands involverede, det britiske imperiums indmarch i Afrika. Det er et sted, hvor vi finder de her ingeniørhelte. Det første eksempel, jeg vil prøve at tage fat på her, det er i forbindelse med Cape to Cairo-projektet. Ideen om at lave en transkontinental forbindelse fra Cape Town, Afrikas sydspids, til Afrikas nordspids, Cairo. Et rent engelsk territorium, en jernbane, der kan fungere som en tids metafor, en jernryggrad af civilisation op gennem det mørke kontinent. Det er en idé, som først og fremmest bliver forbundet med ham her, jeg har ham på over, Cecil Rhodes, en engelsk kolonialist, der emigrerer til Sydafrika og laver et stort iværksætter et stort koloniseringsproces op gennem Afrika i sit relativt korte liv. Det mest berømte billede er nok det fra den periode, hvor de europæiske lande deler Afrika. Det er den her periode. Det er nok billedet af Rhodes, der står og skriver kontinentet fra den ene ind til den anden med sin telegraflinje og med en anden af de meget væsentlige teknologier, nemlig riflen her, som var afgørende for den underlæggelsen af Afrika. Rhodes her, hans vision kommer også til udtryk i det billede på den anden side, hvor vi har jernbanen, der er på vej over vandfald ved Zambezi ved nordenden af det territorie, som eller sådan cirka midt i det territorie, som blev opkaldt efter Rhodes, nemlig Rhodesia, et område, som er fire gange så stort som England, som bliver opkaldt efter den her imperialist jernbane, der er på vej over. Det amerikanske mytologi, der er det Westward Ho ud over prærien her, det Northward Ho op gennem Afrika i toget her, der damper over vandfald, som Livingstone har opdaget få årtier forinden. Og der bliver der ganske vist også rigtig bygget en bro af de folk, som er inspireret af Cecil Rhodes' idéer.
det engelske ingeniørfirma, meget berømte ingeniørfirma, der hedder Douglas Fox and Partners her, som bygger den her meget smukke bro, som altså er placeret meget tæt ved Victoria-vandfaldet og også er der i dag. Et yndet sted at springe elastikspring for unge eventyrsrejsen her. Men det er sådan et konkret monument her på den vision, som den imperialistiske vision, som Rhodes han ligesom inkarnerer. Og det var den type projekter, at ingeniørheltene bliver formet af. Det er der, de bliver lavet, og det er der, de bliver transporteret, om så må sige, tilbage i den engelske offentlighed. Og det var noget, man var rigtig, rigtig god til. Her er et par eksempler fra, da man bygger broen her. Ingeniørerne her, som står helt ude på yderkanten af civilisationen her, og lægger de civiliserende jernbane- og brospor tværs over kløften her, forbinder det mørke kontinent med civilisationens fangarme her. Her står de sådan ret anonymt. Jeg lige fokuserer zoom ind på en af dem. Ham her, Charles B. Fox, som er en af de her ingeniørhelte. Han var søn af direktøren i firmaet Douglas Fox and Partners. Her han fanget på et billede, hvor han svæver over kløften, der er cirka en 100 meter ned til vandet eller noget der, hvor han så skriver et brev hjem til sine forældre her, som jeg lige har taget et uddrag med herfra, som jeg lige vil læse op her. Jeg må indrømme, jeg havde en lidt underlig fornemmelse, da de fastgjorde mig til stolen, på den måde at være afhængig af, at mine beregninger var rigtige. Stolen er et stykke træ, spændt ud mellem fire tov, et lærreds ryglæn og en sæk og et bræt til at have fødderne på. Man er naturligvis spændt fast på en sådan måde, at man ikke falder ud, hvis man skulle gå hen og besvime. Denne forholdsregel er for visse mennesker ganske fornuftig. Underforstået altså ikke for den her mand, Charles Fox. Den unge Charles Fox. Der sker faktisk det, at han styrter faktisk ned på et tidspunkt, men han gør det så tæt på kløften, at han overlever styrtet og dør først 10 år senere i Første Verdenskrig. Men det er sådan et eksempel her på sådan en person her. Cape to Cairo-projektet bliver et meget, meget omdiskuteret projekt i England, og bliver ligesom sindbilledet på den europæiske, den engelske fremmarch i Afrika. Konkret så bliver man aldrig færdig med det her projekt. Det er sådan, at man forestiller sig, at ideen er den, at man bygger jernbaner op gennem kontinentet og undervejs finder mineraler, som man kan bruge til at finansiere det næste strækning med. På et tidspunkt holder man så op med at finde de her mineraler, og så holder man så også op med at bygge jernbanen, og det sker stedet op i Kongo, i det nuværende Kongo, i kobberbæltet i Katanga, og så bygger man i stedet en jernbane derfra, og så ud til kysten, som man kan bruge til at transportere alle de varer, alle de her råstoffer, som man gerne vil have ud af Afrika, og op til forarbejdning i Europa, er den vej i stedet for. Men altså, Cape to Cairo-projektet gennemsyrer hele sådan den idé om Afrika, og især den idé om, hvilken rolle europæerne har i Afrika, og især hvilken rolle ingeniører har i Afrika. Det andet sted, sådan, hvor man kan sige sådan, i den engelske forbindelse med Afrika, hvor ingeniørhelten bliver lavet, det er nok ved det her projekt, Uganda-jernbanen, som er sådan et andet og på mange måder temmelig obskurt projekt også. En af de første ting, man kan bemærke ved Uganda-jernbanen, er, at den ikke på noget tidspunkt løber i Uganda. Den går faktisk kun igennem det daværende britiske Østafrika, det nuværende Kenya, og har sit endestation inde ved Victoriasøen. Så den kom faktisk aldrig til Uganda. Men jeg vil sige, det er måske det mindst paradoksale, om man så vil sige ved det projekt. Det mest paradoksale er nok, at den på ingen måde giver økonomisk mening. Der er ikke noget økonomisk argument for at lave en jernbane på det her sted. Der er ikke noget landbrug, der er ikke nogen umiddelbare råstofsforekomster. Det er simpelthen en ren strategisk jernbane, man bygger for at stoppe tysk fremmarch i regionen. Til dels også fransk fremmarch i regionen. Så den bliver bygget ind i sådan det rene tomrum. Det kan måske bedst ses her, og det her billede her, det er faktisk et billede af Nairobi. Der hvor Nairobi er i dag, fra 1901. Simpelthen ingenting. Der var ingenting i Nairobi. Og Nairobi blev grundlagt som et stop på jernbanestationen, eller i bygningen af jernbanen her, et passende sted at slå sig ned, fordi der var vand her i det her sumpområde. Og fordi at man lige på den anden side af Nairobi ligger Nildalen, som er sådan ingeniørmæssigt meget svært at komme ned af og opad, så derfor var det et godt sted at have sin base. I dag er Nairobi så hjemsted for det største urbane centrum i hele Østafrika, i hvert fald på den anden side af 4 millioner nu i Nairobi. Men det er så også et produkt af den her ingeniør- og jernbanelogik her, som gør sig gældende på det her tidspunkt. Ja,
Uganda-jernbanen er også et sted, hvor der bliver hvor ingeniørhelte og ingeniørberømtheder bliver født. Jeg har sat et par stykker på af dem her. George Whitehouse, som var leder af Uganda-jernbaneprojektet, der blev lavet fra 1896 og så de næste 7 år frem. Her er han fanget på på film med sin kone her under paraplyen. Ligner i sit hvide kakitøj ikke en, der har tænkt sig at blive beskidt af at rode med den der traction engine, der skal laves der ved siden af. Men Whitehouse var faktisk en utrolig dygtig ingeniør. Var leder af et projekt, som der var flest ansat, eller flest arbejdere tilknyttet i jernbaneprojektet, var der ca. 35.000 arbejdere, der fortrinsvis kom fra Indien. Et ord, som lige er værd at knytte til det her indiske arbejder. Hør tit, at når de indiske arbejder blev importeret til Afrika, for eksempel for at bygge jernbaner, så var det fordi, at afrikanerne enten var for dovne eller ikke forstod lønarbejde. Det er for eksempel også en ting, der bliver gentaget i Jakob Ejersbos ellers fremragende afrikateologi, at det skulle være tilfældet. Det er faktisk ikke rigtigt. Grunden til, at man ikke brugte afrikansk arbejdskraft her, det var først og fremmest, at det var et meget, meget tyndt befolket område. Og de folk, som rent faktisk var der, det var især Swahili-folk, som boede ude ved kysten, og som levede temmelig godt af handel for det indiske ocean, og ikke havde særlig stor incitament til at begive sig ind på jernbanen. Så de ville kun gøre det, hvis de fik en rigtig god løn. Da man så samtidig lige på den anden side af det indiske ocean havde hungersnød i Indien, og en meget, meget stort interesse fra det indiske folk til at komme over og arbejde i Afrika og forsøge at skabe sig et bedre liv der, så valgte man den løsning i stedet, for man mente simpelthen, det var økonomisk mere rentabelt. Så det er sådan en af de sådan bagvedliggende myter og forestillinger om den her dovne afrikaner, man ikke kunne få til at arbejde. Det ligger altså tit sådan den slags meget konkrete kalkyler bagved. Men Sir George her, han blev en berømt blev til Sir George efter det her projekt blev afsluttet og blev en berømt og feteret ingeniør i sin samtid. Det var dog ingenting at regne i forhold til en af hans underordnede, nemlig ham her, John Henry Patterson, som blev kendt i sin samtid som The Slayer of the Man-Eaters of Savo, ham der slog løverne ved Savo ihjel. Historien her er, at at to hanløver i en periode i 1898 dræbte, som det hed i den ingeniørrapporten, 27 indiske arbejdere og et ukendt antal indfødte. Og de her løver her blev meget berømte og berygte, ikke mindst den engelske premierminister går på talerstolen i Whitehall i London og siger, at og giver faktisk mere eller mindre løverne skylden for, at hans politik i Østafrika, den er kørt fast. Vi kan ikke komme videre med jernbanen på grund af de her to løver. Det var naturligvis ikke rigtigt. Verdens største imperie kunne godt bygge en jernbane, hvis den ville, på trods af de her løver. Men løverne bliver i hvert fald enormt berømte. Og da Patterson, han så efter en... Han er her i teltet her, det er ham, der sidder over til højre. Han skyder de her løver, der bliver han selv enormt berømt. Først så udgiver han sin historie om, hvordan han har skudt de her to løver i et populært tidsskrift, der hedder The Field, to korte artikler. Og han bliver hurtigt berømt som en af sin tids største storvildsjægere og begynder at gå fra sin position her som almindelig underordnet ved jernbanen til at være en berømthed, der omgår skuespillere og politikere som Theodore Roosevelt for eksempel, som selv var en ivrig storvildsjæger. Han udgiver i 1907, efter bølgerne har lagt sig måske, den her bog på 250 sider, som handler om hans møde med de her løver. Og det er sådan et eksempel på, hvordan at jernbanekonstruktionen i Afrika, det bliver sat i sådan et narrativ af løver og vilde indfødte, og hvor den her hvide ingeniør så at sige, er det eneste bolværk mod barbari, der lurer lige uden for hans jernbanevogn. Ja, her har vi et billede af Patterson her med sin løve her. Pattersons bog bliver en bestseller, har faktisk været det siden. Den er kommet i 15 udgaver, og den har været genstand både for teaterstykker, malerier og tre spillefilm. Den seneste her, The Ghost and the Darkness fra Hollywoodfilmen, en Hollywoodfilm fra 1996, hvor Val Kilmer han giver den i som en opdateret Patterson. Det vil sige, at han er væsentligt mindre racistisk og på mange måder mere sympatisk end Patterson for eksempel fremstår i sin bog. Ting, der er værd at hæfte sig ved her, det er, at de historier, som kommer til Europa fra Afrika på det her tidspunkt, det er i høj grad historierne om de hvide menneskers oplevelser i Afrika på det her mørke kontinent. Det er det, der gør sig. Det er det, som sælger. Det er det, som har gennemslagskraften her i offentligheden her. Og det
ser man selvfølgelig også i filmen der fra 96, og der er det også tilfældet i dag, hvis man ser sådan en film som for eksempel Blood Diamond, Swigs film fra 2006, er det en film om Leonardo DiCaprios oplevelser i Sierra Leone med de problemer, man har med diamantindustrien der. Og det er tydeligt sådan noget med, at man skal for ligesom at kunne relatere sig til den her historie, så er det simpelthen den hvide mand, i det til DiCaprios kærlighedshistorie her, som er den, der skal trænge igennem og kan, på en eller anden måde kan gribe os og forføre os til at interessere os for, hvad der sker. Det er i hvert fald et tilfælde også, som vi kan se, der gør sig gældende også hos de her tidlige historier, der kommer ud fra Afrika, for eksempel fra ingeniørerne. Vi hører væsentligt mindre for eksempel om de her, som er de indiske arbejdere her. Dem var der ca. 30.000 af, der blev transporteret fra Bombay og ind til Afrika på det her tidspunkt. Ca. 3.000 af dem mister livet, og ca. det samme antal bliver invalideret. Men spiller efterfølgende en meget, meget stor rolle i hele Østafrikas historie, også som et produkt af det her jernbaneprojekt. Ja, hvis man skulle... Hvis man sådan skal se det lidt større perspektiv, den her afrikanske ingeniørhelt, eller den her engelske ingeniørhelt i Afrika, et lidt større perspektiv, så kan man sige, at det er en figur, som bygger på ideen om, at man kan civilisere et kontinent med teknologi. Civilisere et kontinent med teknologi. Og det er i høj grad et produkt, kan man sige, af sådan, at den her figur er produkt af den teknologibegejstring, som i høj grad kendetegner hele den her periode. Ikke kun i forhold mellem europæiske idéer om Afrika, men sådan generelt. Troen på, at man ved at kommunikere mere, ved at handle sammen, ved at gøre sig mere afhængig af hinanden, kan skabe en fredeligere verden. Måske ligefrem en verden uden krig, hvor det afgørende parameter ikke er evnen til at føre krig, men evnen til at være opfindsom. Fremtiden tilhører ingeniøren, ikke generalen, skrev ham, der var redaktør for det her tidsskrift, som jeg har taget logoet med her, African Engineering, som I kan se, ideen om Afrika bliver oplyst her gennem teknologi fra England, og så tilbage også begynder at stråle igen her. Sådan gik de jo som bekendt ikke, og der er også rigtig mange af dem, som var de mere som af perioden, som jeg skal sige, realister, som var helt på det rene med, at det ikke kun, at når vi taler om teknologi, så handler det ikke bare om at anvende naturens ressourcer til gavn for menneskeheden, som det så flot hed. Men teknologi handler sandelig også om at have magt ikke bare over naturen, men også over andre mennesker, og bestemme, hvilke former for økonomi landet skal have, for eksempel. Hvordan lægger man jernbaner? Er det nogen, der skal bruges til at skabe produktion der, eller til at få råvarerne ud, for eksempel? Og teknologi også kunne bruges til andet, ikke bare til gavn for menneskeheden, også til skade for menneskeheden. Det blev også mere klart for europæerne, i hvert fald op gennem det 20. århundrede, når man tænker på første verdenskrigs, hvor giftgassen lagde sig over markerne i første verdenskrig, og senere også den form for ingeniørkunst, som gik ind i atombomberne i Hiroshima og andre steder. Så man kan sige, den form for teknologibegejstring, som ligesom oppebærer ingeniørhelten, har fået et skud for bogen, som på mange måder nok er meget sundt. Så vi skulle slutte med ingeniørhelten. Vi skulle slutte med ingeniørhelten her, så har jeg lige taget en sidste med her, Frederick Shelford, en ingeniør, som slog sin folder især i Vestafrika. Her han fangede svævende i sådan en svævebane over det mørke kontinent her med sit gentleman slips på og det hele her. Man kan sige, at hvis vi sådan ser på den her figur, den her civiliserende ingeniørhelt, så kan man sige, på mange måder, så var Afrika måske det sidste stop for den her type figur her. Det sidste stop, inden ingeniøren skifter sådan sin offentlige fremtræden til sådan en, får en mere, hvad skal jeg sige, en mere tilbagetrukne rolle i industrilaboratorien, og måske ligefrem det lidt mere nørdede image, som ingeniørprofessionen tillægger sig i løbet af det 20. århundrede.